Jamen, godmorgen, folkens og Nick, som ligger fab under dynen derovre. Ja, sådan for helvede, mand. Det er der sammen. Ja. Altså, de to røvhuller, der har jo ikke engang været i bad endnu. Altså, Victor er i gang med at være bad derude på toilet. Ja, vi skal altså lave en badeordning. Ja. I skal gå i bad sådan mindst en gang om dagen. Giv mig min bukser. Ja, det er en bukser. Ja. Tak for min bukser. Ej, men seriøst. Vi skal også have så fab-ordning, skal vi ikke? Det er samme tidspunkt, når vi bader, eller hvad? fab-ordning. Har vi det? Hvad er det? Jeg kan ikke huske. Nå. Nå, det er ikke efter. Jeg kan bare huske, vi snakkede om fab og sådan. Ja. Vi har fucking vinduer, fandt jeg ud af. Der er vinduer, der er fucking trammer for. Fucking trammer. Jeg må trykke op. Det er patienter for helvede. Jeg kalder det for trammer, så er din kæft, mand. Det er fucking lavet med metal. Det er så spændende. Det er så spændende. Det er en rigtig fin udsigt. Fra 5. etage. Ja, jeg har også filmet. Det var hyggeligt, det er dernede, mand. Fint overalt, og ambulancer, der går forbi hele tiden. Ja, Victor, er du nøgen? Er du nøgen, Victor? Er du nøgen? Ja! Det var han vist. Undskyld, vi forstyrrer, men vi vil bare gerne... Undskyld, Victor. Det sker ikke igen. Det sker jeg lige om lidt. Det sker ikke igen lige nu. Ikke lige nu, nej. Det var første gang, vi ser ikke sidste gang. Selvfølgelig var det ikke sidste gang. Fucking ass, man. Vi skal ned og spise aftensmad. Vi Morgenmad. skal spise aftensmad. Ja, aftensmad. Fucking lort om morgenen. Ja, standard. Vi skal ned og spise morgenmad her om en times tid. Og så skal vi jo til Olympiske Stadion og ja, et eller andet. Jeg ved ikke, hvor sjovt det lige bliver i dag, for det er meget sjovt at gå rundt i Berlin og skulle en masse ting, sådan det bliver spændende. Og tage så bukser på! Jeg kan godt lide at stå og filme ham, mens han ikke har tøj på. Han kan lide det. Godt altså, han er blevet lidt småulækker. Ja. Det er sgu Nå, men ja, vi ses senere, ikke? Altså, bitches! Og vi er sådan, der var sådan en bitch, ja. Vi er ude at se Olympic Stadion i Berlin, og nu hiver han med og det, ja, sådan relativt kedeligt, kunne jeg godt forestille mig. Fordi vi er selv med. Det bliver bare flippet. Det bliver flippet? Ja, selvfølgelig gør det det, mand. Ja. Og så mig, og vi er sådan matcher i dag med vores Suicides og Metallica, tror jeg, og sådan noget. Nu kom Det var Benjamin. Ja, det var Benjamin. Den her ansvarlige dude. Ja, men han svarede bare sådan lidt specielt. Nej, har den tændt? Nej, jeg har ikke hørt det, Mona. Hvad er det, du laver? Nej, nu er det. Nej, jeg vidste, at han hopper. Okay. Jeg ved ikke, hvor godt jeg kan høre mig, fordi altså, det er sådan lidt... Der er lidt dårlig forbindelse til høretelefoner her. En fucking mikrofon. Men ja... En hurtig fucker, når det blæser. Det er rigtig hyggeligt. Jeg ved ikke med de andre videoer, om I kan høre mig der. Men det finder vi ud af. Silla dit bums. Fuck af helvede til. Er det mit hår? Det er dit hår, tror jeg. Det er mit hår, der flagrer i vinden, det er derfor. Det er så smukt. Altså, der er en ægte fed dyr. Åh, det rækker ikke. Josefine er også et fedt dyr. Ja. Hvorfor skal vi høre så langt væk fra bussen? Så langt væk fra bussen fra stadion. Jeg er oppe ved at blog. Blogger du? Ja. Ej, spændende. Det er fantastisk. Jeg kender faktisk en, der har en. Fuck, det ser gammelt ud, det sted der. Okay. Jeg kan ikke tage det seriøst. Hvad? Jeg starter bare og filmer mig selv, og der er et problem. Ej, stille. But first, let me take a long selfie. Jeg er lang tid, hvor jeg ikke snakker, for det er ikke noget, jeg ikke snakker om, men jeg ved ikke, om jeg kan se det, for jeg har så dårlig belysning. Der er et stort sted der. Hvad? Det store gamle sted der. Ja, se mit hår. Sex. Ej, var det sex. Ej. Nå. Victor. Sit af. Ja. Sådan der. Det var godt. Der er dårlig belysning lige nu, solen den skinner lige ind. Det er
kommer du et sted af, og så blæser det af helvede til. Det er kraftedeme stort, mand. Hold da. Jeg ved ikke, hvor jeg kunne se, at det jeg bruger min frontkamera for et mobil. Det er faktisk okay stort. For helvede. Men jeg vil ses nok senere.